Så er det på tide at få spillet nogle data ind i en SQL Express database. Den følger med, når man kører en Visual Studio 2010 for eksempel i fuld version. Den er ikke med i den gratis Visual Studio 2010 Express, men der findes en, der hedder noget med Web Developer 2010 Express eller sådan noget i den stil. Og der ligger der den her SQL Express database i. Den er god til, når man skal udvikle og lave noget lokalt på sin maskine, og så senere deploye det til enten en rigtig SQL server eller til en andens computer måske. Men måden, man får det ind på, det er, at man har jo selvfølgelig en SQL-fil, og indholdet ser sådan her ud. Den hedder i det her tilfælde rdb.sql. Og fra Visual Studio, der kan det gøres meget let. Der findes også en lille command prompt-fil, der hedder noget med SQL command eller sqlcmd.exe, og der skal man så bruge nogle parametre, men det kan man søge på i Google, hvad det er. Men det er ikke den, vi skal bruge nu. Nu skal vi bare bruge den her funktion, der hedder, at man kan gå op her under data og sætte den ind. Så det jeg gør, det er, at jeg siger Ctrl A her, mærker det hele op, Ctrl C, så går jeg også og siger data her, vælger transact SQL editor, siger new query, og der forbinder jeg så til min localhost / SQL Express og bruger almindelig Windows Authentication. Jeg connecter. Så får jeg en query her, som jeg kan sige Ctrl V, paste min kode ind fra før. Den går ind og tjekker, om der skulle trappe at finde sådan en database i forvejen, og så vil den slette den, hvis der er oprette en ny tabel og fylde nogle data ind hernede. Vi kan lige kigge herover, om den er der. Under Tables, det er den ikke. Så går vi herover igen, højreklikker over på vores query her, og siger Execute SQL. Den kan selvfølgelig også tages her for data, Transact SQL og Execute SQL. Det er det samme. Så kan vi se, der står her, der er rows affected. Det ser ret godt ud, og nede, længere nede, hvor det går nok ud for det vindue, ja, filmen kan se, der står Query Executed Successfully. Vi går og ser her, der er ikke sket noget, men det er fordi, vi skal lige sige højreklik, refresh. Nå, det lykkedes ikke. Ups, hvad må der så være galt? Ja, det var en finte. Så det, man skal gøre, det er, at inden man går ind og laver det her nummer, så skal man have sat op, at det er i den database, som man arbejder i, for ellers så smider den altid i master. Min, den hedder så edukdb, den ligger herover. Og den har jeg selvfølgelig først lavet en connection streng til, ved at sige højreklik her, så sige create new SQL server database, men det kan jeg vise i en anden film. Nu går vi ind og executer den her, og vi har valgt database edukdb. Vi siger højreklik her, vi siger execute SQL, og der står det samme. Men ingenting er sket. Igen, refresh, så kom den, der har vi den i dev kontakt, og den indeholder de her felter, og hvis vi vil se, hvad der er i den, så siger vi højre klik her på den, og siger show table data, og så vil den vise, hvad der er. Du kan se, her har vi hele tabellen, og der er så sat Børge, Ole, Peter, Frederik ind. Det var dem, der var her. Så let er det at importere nogle tabeller fra en SQL-fil.